Så han kørte dem frem og tilbage. Det var ligesom hans job, det var at sørge for, at folk, som var spastisk larmede, eller som havde en eller anden form for en hæmmelse, der gjorde, at det var svært. At de kunne tiltrække en partner, eller de ikke kunne ja, det, akten. Ja, lige præcis. Og ja. Så var det sgu nemmere at købe sig fra det. Det var hans job. Han var sådan en menneskesmugler fra Norge til Danmark. Så om et princip i forhold til liberalt erhverv, jamen så er det ikke hverken dig eller mig, der skal sige til... Til Gurli, der er, hun ikke må sælge sin krop. Selvfølgelig må hun det. Vi kan godt have en holdning til det, men det er i bund og grund Gurlis egen krop. Og ja. Hvis man ejer noget, må man også godt leje det ud, ellers så ejer man det jo ikke i virkeligheden. Spørgsmålet her er, hvad er prostitution i dagens samfund? Og er det okay, eller er det forkert? Og i hvilken alder kan man påbegynde sin sugar dating? Så Danmarks Radio har lavet en artikel, der hedder 500 kroner for et billede eller en Gucci-taske for dit selskab. Sugardating kan virke uskyldigt, men hvad med konsekvenserne? Hvis sugardating foregår lovligt og møderne er drevet af lyst, kan det så være et problem? Få fagfolkenes vurdering her. Og fagfolkenes vurdering er, at det er et problem i bund og grund. Jeg er faktisk ikke uenig som sådan. Altså, det kan godt være et problem, hvis det bliver kulturen, at unge drenge betaler unge piger for at være sammen med dem. Altså, jeg synes ikke, det er ikke et problem, man skal bruge statsmagt for at løse. Det er ikke noget, man skal forbyde. Det er ikke noget, man skal slå folk gange i hovedet med. Det er, jeg synes kulturelt, det er et problem, at man har det i forhold til andre mennesker. Men jeg synes ikke overhovedet, at det er et lovgivningsmæssigt problem. Og det er jo det, som folk på venstrefløjen gerne vil gøre det til. Jeg tror for mit vedkommende, der er det lidt et spørgsmål om, at... Jeg er ikke tosset med det, men jeg synes, det er fint, at folk gør, hvad de har lyst til. Yeah. Altså, jeg skal ikke gå ud og blande mig i, om Birgitte på 22 vil sælge billeder af sine babser, eller vil sælge sit undertøj på eBay, eller laver sådan en de der filaver sådan side, hvor man viser sig selv nøgen. I don't care. Altså, det har ingenting at gøre. Jeg kan sige, at moren til mine børn kommer ikke til at være en, der gør det, eller har gjort det. Det sådan det er bare, og så kan man godt sige, så er du mandsjuvenist, og du er en forfærdelig ond en, og sådan noget, men sådan er det bare. Mine værdier, det er, at den slags ting, det er ikke en naturlig måde at bygge et erhverv på. Jeg synes, at man kan godt have nogle ting, som bliver i soveværelset, og ikke nødvendigvis. Ja, præcis. Der. Og vi er begge to sådan lidt reaktionære på det område. Altså, hvis jeg havde en søn, lad os sige, jeg havde en... 14-årig søn, det er ikke helt urealistisk, at jeg kunne have det. Hvis jeg fandt ud af, at han har siddet og betalt penge, eller uger, eller smykker, eller tøj, for at en eller anden pige i hans klasse, eller parallelklassen, sender ham halvnøgne billeder, så vil jeg nok sige, at hvis du har lyst til at bo under samme tag som mig, så stopper det der lige nu. Og hvis du ikke gør det, så ophør alle privilegier. Jeg betaler intet for dig. Du kan egentlig du kan få havregrød morgen, middag og aften, og du kan bo derinde, men jeg lukker for din telefon, jeg lukker for dit internet. Jeg gider ikke at finansiere dig, hvis du opfører dig sådan. Altså, jeg vil tage ret meget på vej, hvis jeg fandt ud af, at min teenage søn, han begav sig ud i det her. Jeg ville eddermame ikke synes, det var i orden. Ja, jeg tror, jeg ville drage til en anden. Altså, det ville jo være, det er jo lidt ekstrem måde, at vi sidder og snakker om derpå. Men jeg vil nok køre det på en anden måde. Jeg vil nok tage og så sige, nå, kammerat, nu skal vi sgu på ferie til Istedgade. Og så skal jeg vise dig nogle af de butikker dernede. Jeg skal vise dig Umbafku, der står på hjørnet af, du ved. Altså, og så ligesom sige, det her, der er nogle grader, nogle forskellige ting. Det her, det er den lidt mere ekstrem del, men det her, det er altså det er inden for den samme paraply, det foregår. Jeg vil sige, det er jo en form for prostitution, det er bare en meget mild form for det, at man sælger billeder af sin babsolutter, eller sit undertøj, eller at man, men det er jo prostitution, altså man kan sige, om du giver, jeg ved ikke, hvad det koster at have prostitution i Danmark, 1000 kroner, 5000 kroner. Hvorfor kigger du på mig? Du er mere voksen, end jeg er. Lad os sige, det koster 5.000 kroner. Så jamen, hvis man så giver en task til 5.000 kroner, det er sgu da det samme i sidste ende. Jeg tror, det er højt sat 5.000. Okay, men kvinden vil jo bare føle sig mindre tilbøjelig til at føle sig som en prostitueret, fordi hun får en gave. Man kamuflerer lidt det forhold. Ja. Men altså, det er jo en lang gradient fra, at jeg inviterer en pige, en kvinde ud, og betaler vores middag, eller jeg giver hende en guldhalskæde, fordi jeg synes, det er så romantisk og sådan noget. Altså, det vil du gerne have, ligner Mujaffa fra Mujaffa-spillet. Ja, præcis. Men det er jo virkelig et område med rigtig mange trin på. Så man kan sige, helt nede til det, hvor vi synes, det er i orden, der er det jo stadigvæk et forhold, hvor manden har nogle ressourcer, og han egentlig gerne vil have
et følelsesmæssigt og seksuelt forhold til kvinden, og så bytter man ligesom på den måde, så er det bare sådan, hvor i det her forhold tænker man, det her, det er bare ikke i orden. Men jeg synes bare, at man skal sætte sig, man skal med det samme sige, det her er ikke noget, der har med lovgiverne, eller med politikere, eller med at tvinge folk til at gøre dit eller dat, fordi jeg synes faktisk, at alle grader af prostitution er i orden, altså om det er guldkæden efter den romantiske middag, og så går vi hjem og knaller, fordi det er så romantisk det hele, eller det er outright ned på, på Skelbækgade, åbent døren, og stiger en eller anden havet narkoman ind, og så udveksler man kropsvæsker og 500 kroner. Mm. Altså, jeg er ikke for at kriminalisere noget af det. Og det tror jeg bare, man kommer rigtig langt med, hvis man adskiller de to ting og siger, jeg er moralsk imod noget, jeg synes det er en dårlig idé, jeg synes det er en dårlig måde at have et forhold til et andet menneske på. Og så det at sige, nu vil jeg tvinge dig til at ikke at være prostitueret, eller til at lade være med at give penge for et eller andet. Altså, de to ting skal adskilles, og det er det, venstrefløjen i Danmark ikke gør. De tænker, jeg synes, det er forkert og en dårlig måde at leve på, ergo skal det være ulovligt. De mennesker, de kan ikke skille de to ting ad, men det kan begævede mennesker godt. Men der er nogle gode ting i prostitution. Altså nu, jeg havde en gang, jeg tror måske, jeg nævnte for dig før, jeg skulle lave noget, eller vi var blevet købt ind på en opgave, min kammerat og jeg, der var lavet noget social mediemarkedsføring, da vi var i starten af 20'erne. Og så kom vi hen til den her dude, som var den her meget, han var helt skaldet, og så han boede i København, og så kommer vi op til ham og sidder og snakker med ham om, hvad det var, han ville, og han ville gerne være Jørgen Ørting, men for handicapsex. Og det var fordi, at hans job, det var, at han var menneskesmugler, han smuglede folk fra Norge til København, for at, altså handicappede mennesker, for at de så kunne have sex. Handicappede mænd. Handicappet med, ja, men jeg tror sgu egentlig også, det var kvinder. Jeg tror, det var både mænd okay. og kvinder, ja. For at de så kunne have sex i København. Så han kørte dem frem og tilbage. Det var ligesom hans job, det var at sørge for, at folk, som var spastisk larmede, eller som havde en eller anden form for en hæmmelse, der gjorde, at det var svært. At de kunne tiltrække en partner, eller de ikke kunne akten. Ja, lige præcis. Og ja. Så var det sgu nemmere at købe sig fra det. Det var hans job. Han var sådan en menneskesmugler fra Norge til Danmark. Det er jo åndssvagt, at Norge ikke bare er nogle prostituerede. Altså, det har de jo også. Ja, det har de også, men det er ulovligt. Altså, det er ja, det er ulovligt at købe ydelsen. Og det skal man da bare kunne... Altså, men, ja, men man kan sige, jeg tror, vi er meget enige omkring det her. Rent personligt, der ville vi ikke bryde os om, at vores børn gik ud og gjorde det her. Men som et princip i forhold til liberal erhverv, jamen, så er det ikke hverken dig eller mig, der skal sige til... Til Gurli, der er, hun ikke må sælge sin krop. Selvfølgelig må hun det. Vi kan godt have en holdning til det, men det er i bund og grund Gurlis egen krop. Og ja. Hvis man ejer noget, må man også godt leje det ud, ellers så ejer man det jo ikke i virkeligheden. Fisken er for gammel, skriver Jeppe Højer. Railway Hacker skriver, tillykke med det første år, må der komme mange flere rød rose. Tak, Railway Hacker. Peter skriver, jeg sælger mine underbukser til højeste bud, uvasket og med duft. Peter, jeg byder... Der er penge i det. Intet. Tromme Brian skriver, jeg gad sgu godt have penge for at tage på date. Det kan vi mænd bare ikke. Selvfølgelig er der nogle kvinder, der udnytter den situation. Dem om det, selvom det er klamt. Faktisk en interessant ting, jeg så tænkte på, nu snakker vi ikke så meget omkring det her med, hvad i forhold til første år med podcasten og sådan noget, men en sjov ting, som jeg tænkte på. Jeg tænkte på to ting i forhold til det her med første år. Mm. Nummer et, det er, jeg sad i går aftes, og så tænkte jeg, jeg ved, om der er nogen, der tænker. Jeg ved godt, det er en ordentlig ting, men sådan, jeg ved, om der er nogen, der tænker på mig lige nu. Eller sådan, du ved. Det, ja, jeg tænkte sådan, du ved, fordi at vi har lavet meget af det her, og så tænkte jeg, det skulle da godt være, der er en eller anden, der snakker med sin ven om ytringspligt eller sådan andet. Og så tænkte jeg, det skulle da være, der er nogen, der lytter til podcasten lige nu. Men i mit hoved, der det har er jeg, der jo nok. Ja, det, og så går jeg ind og kigger, og så går jeg ind, så kan jeg se, den står på et eller andet, og så refresher, og så er tre flere, der har været ind og se inden for de sidste 60 minutter. Ja. Og så tænker jeg, fuck mand, så er der jo nogen, der sidder og hører det. Men det har aldrig nogensinde slået mig før. End i går aftes, hvor jeg bare tænkte, når vi går på, og så filmer vi, og så er det det. Og der er en eller anden spade, der ligger halvnøgen i sin seng og ser vores podcast, mens... Det har det har aldrig faldet mig ind, at... Altså, jeg har aldrig tænkt over det, og så i bilen på vej herovre i dag, så... fordi jeg havde en lidt underlig oplevelse, som jeg alligevel... Men der så tænkte jeg sådan, altså... Jeg har fået ret mange... Og sådan... Jeg synes, jeg er sådan en nydelig marker, men jeg synes, efter podcasten er der kommet... flere uopfordrede henvendelser fra fra folk, hvor at hvem er folk? Som kvinder, som hvor at jeg har det synes jeg sgu mærkeligt. Altså mærkeligt godt eller mærkeligt dårligt? Ah, mærkeligt dårligt. Altså det er jo fint. Altså det er jo meget, det er jo smigrende, men det er ikke altså det er ikke noget jeg er interesseret i at handle i. Blandt andet ham der lukke an og den slags sager der. Men ja, det er sådan,
Det er meget sjovt på en måde. Det er mærkeligt. Jeg tænker heller ikke over det. Altså, jeg går bare hjem nu, efter det her er færdigt, og så siger jeg, whatever. Ja. Og så møder jeg måske en eller anden i en metroelevator et eller andet sted, der siger, er du ikke Lars? Må jeg ikke få et billede med dig? Og så, jo, selvfølgelig må du det. Og det har altid været hyggeligt, og det opfordrer også bare til, at man gør. Jeg mødte ikke i Fætter B, og jeg står med mundbind på i en Fætter B, jeg er langt ude på landet. Altså, jeg siger langt ude på landet, mest langt ude på landet Fætter B, der findes i hele Danmark. Står med mundbind på ved Pokémon-rækken, står og kigger efter, hvad for en skal tage. Skal jeg tage den, eller skal jeg tage den? Og så er der en gut, der står ved siden af mig, så kigger han op på mig, og så siger han, det er sgu da eventyrmænd. Sådan lidt, jeg har nogenlunde samme tøj på, som jeg har her, kasket på, mundbind på, og så spotter han mig. Og så siger jeg, det er satme godt spottet. Og så, ja, mamma, han havde set den video, jeg havde lavet med Daniel fra Daniels Pengetips, og han kunne genkende min tatovering. Det er saftsus med random. Altså, og det er 2 dage siden. Det jeg synes jeg er underligt. Det er jo meget hyggeligt, altså, det er også, du ved, cool gut og sådan noget, ikke? Men det er en underlig sådan... Ja, at man er sådan en sekæde berømthed. Ja, sådan en biprodukt af podcasten. Nå, så fik vi også snakke lidt om et års jubilæum med podcasten. Ja, det har været sjovt. lad os se, hvad... Men sugar dating, så konklusionen er vi kommet frem til. Ikke enige med, at vores eget afkom i dag skal gøre det, men folk skal gøre, hvad de vil.